Kerouac i Jylland skriver dårlige digte med den venstre hånd, og med den højre rækker han ud efter verden. Jo, den er der endnu med sin rus og efter rus, og med et stort usikkert smil, der lukker. Kom nu og tag mig, hvis jeg kunne, så ville jeg tage bort herfra endnu i dag, hvis der blot gik et tog væk herfra. Jack Kerouac i Jylland går i butikker og stjæler kød. Han stjæler vin, han stjæler smil for byens unge kvinder. Jack Kerouac læser Hamsun, Johannes V. Han hører Chelsea Girls, når det er nat i provinsen. Hvis jeg kunne, så ville jeg tage bort herfra endnu i dag, hvis der blot gik et tog væk herfra.